Vi er inde på YouTube. Ja, vi er inde på YouTube. Hej så alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag skal vi lave en Finder to Love challenge. Så... Ja, det skal vi. Jeg går lige ud af. Så er jeg tilbage. Og vi har en gæst med i dag. Ikke den der. Ja, den er rigtig god. Den der. Vores gæst er Thomas fra Canada 234 Gaming. Hej, drenge. Hej alle sammen. Her har vi så så her. Der. Ej, spul lige frem. Ej, det er sygt. Altså, det kan godt være, at vi bliver nødt til at stoppe, så kan du lige sige hej hej. Altså, bare lige fordi vi vil lige vise, hvordan Finder to Love challenge var. Hej hej.